Velkommen til Afrika, og velkommen til Afrikas højeste bjerg, Kilimanjaro. Lige nu der er det dag 1 på bjerget. Jeg er her sammen med 17 andre danskere, sammen med vores danske guide Bo fra Kipling Travel. Sammen skal vi følge den 7 dage lange Lemosio-rute, der går for at være en af de allerflotteste ruter på bjerget. Vi bliver bakket op af vores afrikanske team, der tæller yderligere ca. 70 personer. Teamet de sørger for alt det praktiske, såsom opsætning af lejre og madlavning og den slags ting. De er bare super fantastiske, og der er virkelig krummer i de fyre. Det var alt for nu. Tak for i dag. Hej hej. Så er det blevet tid til en sidste video-update, inden vi skal op mod toppen. Vi er i Barafo Camp i 4600 meters højde. Vi har været inde og spise aftensmad nu, og få målt vores iltmængde og hvilepuls. Og der er givet grønt lys for, at vi kan gå mod toppen i aften, så det er bare super fedt. Vi skal ind og sove nu, og cirka kl. 11, så er det et par veje op i en 7-8 timer i bidende kulde og bælragende mørk, men forhåbentlig så klarer vi den, så vi ses på toppen. Ja, så er en fantastisk rejse og en fantastisk tur ved at være slut. I går morges klokken cirka 6:30, der var vi 12 ud af de 17, der nåede toppen af Kilimanjaro. Det var utrolig hårdt, men det kommer jo ikke bag på os. Men det var fantastisk at stå deroppe
og se solen stå op. Men det var også lidt af en røvtur at komme ned igen. Og dagen i går var sindssygt hård, indtil vi kom ned til den sidste camp her. Men nu er vi på vej ned mod hotellet, og så skal vi hjem og i bad. Hej.